Mundtlig aflevering om proteiner og enzymer. Her ser vi en figur, der beskriver katalyses opbygning. Ved step nummer 1 ser vi, hvordan aminosyrerne bliver bundet sammen via peptidbindingerne, så vi får polypeptider og en stor lang proteinkæde. Næste step ser vi, hvordan hydrogenbindingerne, at der opstår hydrogenbindinger mellem NH-gruppen og C med et dobbeltbundet O-atom. Vi bemærker altså, hvordan polypeptiderne både kan danne foldebladstruktur og spiralform. På næste step kan man se, hvordan polypeptidkæderne folder sig sammen. Og ved step nummer 4 ser vi altså et endeligt protein, hvor vi altså bemærker, at førnævnte procedure sker, så at der er flere endelige polypeptidkæder, der kan folde sig sammen til et endeligt protein. Her ser vi forsøgsresultatet fra et forsøg med katalase. Der bliver tilsat noget katalase, og dernæst bliver der tilsat forskellige koncentrationer af hydrogenperoxid, som fremgår på billedet. Og skumdannelsen skyldes altså det dannede dioxygen. Og man kan ordentligt sige, eller konkludere, at skumdannelsen stiger ved øget substratkoncentration. Og altså dermed, at skumdannelsen altså er et udtryk for reaktionshastigheden. Hvis man kigger på dette billede, kan man se, eller ifølge Michaelis Menten, at der er en makshastighed for reaktionshastigheden. Det vil sige, at når reaktionen når sin maksimale reaktionshastighed, så ændres reaktionshastigheden altså ikke ved, hvis man tilsætter yderligere af substratkoncentrationen. Og et eksempel på dette ser vi faktisk på glasser med 4% og 8%, eftersom at skumdannelsen altså ikke er at der er ikke ret stor forskel mellem dem, selvom der er der bliver tilsat det dobbelte ved 8%. Og dermed kan vi faktisk konkludere, at ved en substratkoncentration på 4% er enzymet allerede mættet, så reaktionshastigheden ikke forløber ret meget hurtigere ved en substratkoncentration på 8%. Hvis vi øger temperaturen til 70 grader Celsius, vil enzymet altså ikke længere kunne katalysere reaktionen. Og det vil sige, eller det sker fordi, at katalase denaturerer fuldstændig ved 60 grader. Og når et enzym denaturerer, skyldes det, at peptidkæderne ændrer placering i forhold til strukturen. Og altså det aktive center flytter sig, sådan så at det ikke længere er aktivt. Så altså at enzymet ikke længere har nogen virkning. Selvom at enzymet denatureres, fastholdes de kovalente bindinger stadig, så foldebladstrukturen altså ikke ændres. Hvis man ændrer pH fra 7 til 1, vil det have en stor effekt på skumsøjlens højde, da eftersom at katalase er stabil ved pH 7, da det findes i organiske og levende væsener, for eksempel altså mennesker. Og derfor vil der altså også ske en denaturering, hvis vi ændrer pH fra 7 til 1. Det skyldes altså, at vi har et pH-optimum, hvor at reaktionshastigheden er så højest, og dernæst et pH-interval, hvor at det altså angiver et område, hvor enzymet kan katalysere reaktionen, selvom altså, det sker ved en lavere reaktionshastighed. Og forsøg nummer 2 ser vi her, hvor man altså kan måle antal milliliter af O2, oxygen. Og hvis vi sammenligner de to, så kan man sige, at det første forsøg det er kvalitativt,
da vi altså kun har observationerne at kigge på. Vi har ikke ret mange data, udover at vi selvfølgelig kan måle skumsålens højde, hvor at ved forsøgsopstilling nummer 2 er det mere kvantitativt, da vi altså er i stand til at kunne afmåle volumen af dioxygen, og altså man kan regne på det. Så det første er kvalitativt, og det andet er kvantitativt.